Hvad ser du ud? Velkommen til denne video. I dag der skal vi simpelthen lave noget mega, mega crazy. Vi har Rasmus med. One and only. Vi er så klar. I love it. Hvad er det, du love? Da-da-da-da-da. Loving it. Vi skal chill hele dagen. Selvom det er koldt. I kan se. Fryser du, BS? Ja, ja. Det der sker, mig og BS, vi kommer med udfordringer til hinanden hele dagen. Vi laver bare en klassisk vlog i dag, og så kommer vi med udfordringer til hinanden. Og så kan I så vælge, om vi skal gøre det eller ikke. Så I kan vælge, om I vil hjælpe os eller ikke. Det er meget simpelt. Det er nok sjovt. Altså, det, for eksempel kan jeg sige nu, du skal tage dine bukser af. Vi er jo ikke startet nu. Skal jeg bruge min nu og sige, at du skal tage din bukser af? Vil du tage din bukser af? Nej, jeg vil ikke tage min bukser af. Men i hvert fald lige nu, der skal vi bare gå en tur i skoven, og vi er flødekar. Må lige åbne, vi har vise, hvad der sker. Vi har lidt. Og det kan jeg åbne. Genial. Nej, hvad? Luksusbilen! Skal sige, der har været lidt problemer med bilen. Det var ved at brænde sammen her den anden dag, ude ved motorvejen. Flødebilen, klar den, mand. Er det rigtig bedst? Klar den, altid. Går vi lige så nye i skoven? Vælg lige, vi laver lige et fedt klip. Men det er en flot natur. Det bliver en grinende dag, for vi lavede nogle virkelig onde mod BS. Så han får en virkelig nederen dag. Eller det vil jeg jo. BS! Okay, brum. Vi starter nu. Jeg har taget BS-sko. Vil du have den tilbage? Ja! BS! BS, du sagde selv, du er med på den. I skal vælge nu, skal BS have sin sko tilbage, eller skal han ikke? Sko tilbage. Du er med på den, BS? Sådan er det. Og I kan simpelthen vælge, skal vi hjælpe Rasmus? Skal han have sin sko tilbage? Den lagt ud. Med at filme video her. Jo. Nej. Ja. Fryser du, BS? Ja. Jeg synes, vi starter godt ud. Altså, vi ser sgu, om det bliver en grinende dag, det her. Eller ikke? Og vi er enige om det hele dagen. Du ikke får din sko tilbage. Du får tilbage. Hvad? Hele dagen? Hvad? Ja. Det er hele dagen uden sko. Se, de der derovre. Er de ikke lidt søde? Er de søde? Jeg tror, de er plus 60. Er ikke? Det er Ulla. Ulla! Hej! Det var Ulle. Er du klar? Så får vi se. Au, man. Altså, vi er i gang med... Jeg tror, folk er rigtig søde mod dig. Jeg lyder ligesom Frederik Trussel, altså. Og det var sjovt. Jeg er gode venner med Frederik. Det er, når han laver sjov, så snakker han også sådan der. Os. Eller jeg lyder ligesom Bubi, Morten Møster. Hvad laver du, Morten? Jeg er Bubi. I hvert fald, BS. Flere siger nej. 73% siger nej, BS. Det bliver en fed video. Skal vi lige tjekke, hvor mange minusgrader der er? Vind og vejr. Minus 3 grader. Hen er også helt rød. Ja, det er jo skønt. Jamen kom, Bias, vi skal gå en tur i skoven, kom. Jeg kan ikke. Kom! Bias, kæmmer den lige, så han ikke finder den. Og finder den ikke. Altså, det er jer, der har valgt, at det skal være synd for Rasmus. Det er ikke min skyld. Jeg havde tænkt mig at give ham hans sko tilbage. Det er jer, der valgt, han ikke skulle. Kom så, Rasmus! Kom med skoen. Nej, kom. Du får den ikke. Kom, så går vi en lille tur. Ej, hvor fedt med vejr. Så går vi en lille tur, kom. Kom nu, vi hygger. Det er meget god motion, det her. Vi hygger? Kom. Fuck, minus 3 grader. Jeg har det sgu meget hyggeligt. Hvor har du lagt den hen? Den er væk. Hvor har du lagt den? Men du får den ikke. Vi skal ikke køre sådan her hele dagen. Jo. Det er jo det, der er sjovt. Folk vælger, om du skal have en griner en dag. Det er din tur til at lave en til mig næste gang. Du får den så meget igen. Ej, vi har det sjovt. Ja, det er sgu da hyggelig skovtur. Jeg har en til dig nu, Har du en til mig nu? Det har jeg. Kan du se det dernede? Den å der. Gå ned og tage en lille sluk. Ej, den er nederen, BS. Kan man ikke blive syg af det? Kan man da sikkert. Okay, BS. Fint, jamen så spørg følgende. Fordi jeg tror, I syder mig meget. Jeg tror, I har det sådan der. Nej, Albert han skal bare drikke normal vand. Prøv at kigge, hvordan BS står. Det er også synd for dig, BS. Men du siger, jeg skal drikke vand nu. Ja, du skal drikke kloakvand. Kloakvand? Det er slet ikke rent. Er det kloakvand? Hvis det er kloakvand, så er det fucking klamt. Det er rent, det er rent. Bare gør dig klar til at drikke. Det er det, hvad skal. Det er, han skal tage en tår af det kloakvand, vi har lige dernede. I vælger, skal jeg gøre det eller ikke? Yeah. Den er ude nu. Så er det bare vent. Fucking klam, mand. Dans. Hvad laver I til dagligt? Jamen, vi går rundt i en skov og drikker kloakvand og gemmer vores sko. Ha. I er søde, hvis I siger, jeg ikke skal. Så håber jeg, ikke skal. Jeg vil ikke viske ligesom Anna og Lotte. Jo, de visker sådan lidt. Hvad skal jeg gøre? Hvorfor visker jeg? Jeg ved ikke. Hvad visker jeg? Jeg visker ikke. Viskelæder. Albert, hvor fuck er vi skoven? Så find den! Hvis du finder den, så må du godt få den på. Jeg synes, du har gået sådan her lang tid. Men jeg kan ikke finde den. Ud af led. Skal du også snart drikke det der kloakvand? Hvis det er kloakvand, ikke, så er det jo faktisk farligt. Det er lige meget. Er der lort i det der vand? Du sagtens. Fuck, mand. Fandt du den? Ja, fandt. Yes, hva'? Ja, nu skal du drikke kloakvand. Du kan også bare sige, skal Albert lege gemmeleg, eller skal han i? Er det ikke sjovt? Nej, okay. Jeg giver dig nogen i næste. Kan der ikke lige nogen, der har set den endnu? Okay. Jeg ved, er det fordi, jeg mister følge på Instagram, eller? Altså, der er ikke nogen, altså, når vi er oppe i 3 minutter nu, og der er 0, der har set den. Så kan vi se, hvor lidt der ser min stories, ikke? Så jeg håber, I lige vil støtte og hoppe ind og følge mig på Instagram. Albert Dyrlund, giv mig lige nogle likes, giv mig lige lidt kærlighed. Nu skal jeg måske drikke kloakvand. I kan også følge Rasmus, han er også på Instagram. Er det rigtigt? Det står lige her. Ind og følg ham.
Hvad du siger? Hvorfor siger du fuck, hvor nice? Fordi jeg glæder mig. Er det fordi du udnytter mig, så du kan forfølge? Nej, det er fordi du skal. Fordi der vil jeg gerne vide vores venskab. Du har da fået nye sko, har du ikke? Eller jeg faldt i søen. Der er 50, der har set storyen nu. Famous! Eller noget. Okay, hvad tror I selv? 72% på jer. Fuck, hvor nederen. Jeg drikker den nu, og så ligger jeg måske syg i 3 dage. Så kan jeg ikke filme videoer til jer. Men det er jeres skyld. Ja. Du skal ikke hoppe i, du er ikke en pool. Bare lige have en tår af det. Åh, det er koldt. Åh, det er koldt. Ja! Drikker jeg det? Åh, det er koldt. Bro, kan man blive syg? Så hvordan smager det? Fuck, bitch. Så lort i, går jeg fucking amok. Gamle mand, kom så. Det kunne faktisk godt være, at der var lort i. Kom, vi går tilbage til bilen. Jeg har det koldt. Nå, men I styrer. Smak faktisk lidt ulækkert. Filmer. Nu ved jeg godt, at vi skal køre en tur i bilen, men nu tror jeg faktisk, at jeg har en lille en til dig. Har en lille en. Hvad er det? Enten så skal jeg køre dig ned, eller ej. Vil følgerne hjælpe dig, eller vil de ikke? Du skal få lov til at sidde inde i bilen, eller skal du sidde oppe på taget med. Oh shit. Vi prøver, Bis. Du skal sige, det er jo ikke mig. Jeg giver dig bare udfordringerne, og så skal vi se, om følgerne vil hjælpe dig. Det er jo ikke mig. Help me. Op på taget, mens du kører, eller ind i bilen. Jeg vil gerne sidde inde i bilen, tak. Bare lige film sådan lidt, så man ikke kan. Da. Er det hvad, Rasmus? 80% siger op på taget. Det er Koldsen på torget. Du er Koldsen på torget. Men nu er den faktisk 87%, 88%. Den går opad hele tiden, så det er bare op på det tag nu. Skal vi sætte kameraet herovre? Vi kan ikke gøre det herhjemme. Vi skal heller ikke gøre det. Jeg får det faktisk. Hvorfor får jeg det? Er det så farligt, det der? At køre på taget? Nej, det der, man drikker der. Jeg har ondt her nu. Hvad fuck har I lavet, mand? Benjamin, det går faktisk lidt ondt. Gør det ondt i dit hjerte? Jamen, hvor fuck sidder hjertet? Jeg håber, at vi ikke alt det her krasser af på det der. Det kan være, at BS han falder af taget nu og dør. Men det var det, I valgte, han skulle. Den her lyserøde bil er syg. Vi er lige enige om, du ikke kører så stærkt. Jeg kører højst 50 km i timen. 50. Et tempo. Skal der have en lille slik? Skal der have lidt slik? Ej, hvorfor har du så meget slik? Det er jo det er jo, hvis der er lige pludselig nogen, der ikke gider at køre med i bilen, og så er man nødt til lige at lokke dem med, ikke? Det er ulovligt, Albert. Det ved du godt, ikke? Jamen, jeg snakker om venner. Nå, okay. Kom nu op med dig. Det buler. Pas lige på bilen. Hvem er også det, der har ridset sit navn her? Rasmus Brand. Queen Sille. Så står der Sovs. Det er Rasmus Bruhave, der har skrevet det her. Og så er det Nordmand Fred. Og så står der... Hvorfor står der fisse på min bil nu? Er du klar, Bias? Jeg er klar. Husk at spænde sikkerhedsselen! Sindssygt nok. Hvad? I skal ikke gøre det her derhjemme. Okay, vi tænkte lige, at vi stoppede. Altså, vi kan jo ikke køre hele vejen videre. Det er farligt. Der er kørende biler. Nu kører vi. Er det dejligt at komme ind i varmen? Skønt. Det er så skønt at være inde i varmen. Prøv lige at kigge, hvor meget varmeflyde vi kan få. Vi har problems. Se der, den er low. Vi har 40 km tilbage. Flødebilen skal have benzin. Den skal ligesom have sin mad. Den skal have sin fløde. Den skal have sin væske. Der er kun ét rigtigt sted. Fyrmobis, vi kommer over på tanken nu. Den skal have fløde på, og vi har mødt en fan. Hvad hedder du? Malou. Malou, vil du sige hej derude? Hej. Vil du tage en selfie med? Ja. Den er smadret, prøv lige at kigge. Der er en, der har tabt sin telefon, og en, der har veninderne bagpå. Tak. Mange tak. Goddag. Vi er her kommet ud fra, og hun var mega sød. Nu er vi på tanken, Albert, skal den ikke have benzin? Nej! Fløde! Bilen! Der skal fløde på svin. Med fløde, der skal vi have fløde. Det er det, den kører på. Det er flødeenergi. Synes du fryser lidt? Gør du ikke det? Og jeg ved godt, hvad det er, du vil nu. Nu vil du også have, men du skal også have en anden tale. Kan du have en chance? Det er din tur. Kan vi ikke lade være lige nu? Nej, det er nu. Det er det bedste, ikke? Okay. Jeg har en tur. Du går ind i butikken, køber dit fløde, men du skal gøre det i underbukser. Jeg har siddet udenfor på en bil udenfor, mistet min sko og frosset alt muligt. Nu er det din tur. Jamen fint. Der er jo børn over det hele. Hej, få hit der børn der. Hej. De følger med, tror jeg. Folk skal lige stemme. Altså, den har været ude, men der er ikke nogen, der ser. Så husk, kom lige ind og følg mig på Instagram, så vi kan få lidt... Hvor fanden skal jeg skifterne? Men Bias, du filmer også på telefonen og går ind, ellers smider de os ud. Er det Rasmus Brød, der går derovre? Okay. Rasmus! Velkommen. 77% siger, at jeg skal gå ind i underbukser. 77%. Hej! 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 Følger I med, eller hvad? Ja, jeg har set alle dine. Ej, var det nice, mand. I må have en god dag. Jamen, der faren bare han tænkte største pillow i hele verden. Jeg skal af med mine bukser, så... Ej, hvor fedt er jeg kaldt det her. Bias, du er nødt til at filme med telefonen. Læg lige kamera ind. Hvor er fløden? Du er så sindssyg. Du får! Så skal der fløde på den, ikke? Det er jo en god... Og så flødebilen, for fanden. Jeg tror jeg så kan den skulle køre, så er der fløde. Rigtig god dag. Farvel. Vil du have fløde? Det er jeres, piger. Jeg er godt heldig, fordi du lige... Ja, hæld på. Kom.
Pia, I har givet ham fløde! Er der fløde der? Bare tag fløden med jer. Nå, bæs! Så skruer vi lige ned. Prøv her. Prøv at kigge på ruderne. Godt med fløde. Se. Ja, man kan godt se det. Det er drenge. Drengene, ikke? Alle elsker flødebenen. Jeg gjorde det, mand. Jeg fik fløde over det hele. Ikke særlig fedt, nej. Bæs, så kan jeg lige trøste med ting. Nu har jeg en til dig. Nu kan jeg mærke, nu er det din tur. Når der kommer fløde på, så har vi 770 km tilbage. Det holder ikke, der er stadig fløde på den. Flødebilen. Vi skal have din. Kom, hvad tror du, vi skal? Oh. Der er noget vand, kan jeg se. Du er en waterboy. Svømme til Sverige, eller skulle du ikke? Det er lige. Fuck, det er glat. Oh, ja. Det var kæmpe. Ja, hvad tror du, du kan? Jamen, jeg ved det ikke. Bare gå længere frem, Bias, kom. Au. Længere. Så er vi her. Du er rigtig god til at hænge dig i ting. Elsker at klatre og ligge på nogle sjove steder. Der er sgu lige en, der ringer. Det er Anton. 20, hvad så? Kunne du sende de der statistikker der? Jamen, vi er lige ude og optage. Hvad laver du? Jeg klipper video til mit diss track. Kan du ikke sætte ud i videoen? Jamen, hvad er det for diss track? The diss track til Johnny Gade. Laver du også et diss track? Ja. Ja, okay, jamen, tjek det ud. Nu skal vi simpelthen høre, om du skal hoppe derud og hænge dig. Og du skal være der i nogle minutter. Bedst, det er i hvert fald 5 minutter. Det kan ikke være 5 minutter, er du sindssyg. Det er pisse koldt. Når du skal. Vi spørger folk ud, om du skal hænge derud i 5 minutter. Okay. Kan du hænge derud i 5 minutter? Det kan jeg ikke. Måske falder jeg ikke. Prøv at kigge, hvor koldt vandet er. Bro, man. Det ser så vildt. Det er en challenge, der vinder. Please. Du skal ud og ligge på mokklatterne. Nej. Hvad så skal bæs? Jeg har lige pludselig ikke lyst til at være med i den her video mere. Vi laver en aftale. Ja. Hvis jeg ikke kommer derud, så springer du i vandet. Hvis dine følgere er så søde at sige. Okay, men jeg er faktisk så sikker på, at folk gerne vil have dig derud. Så er der godt nyt. 80% siger ja, jeg vidste, kom nu ud med dig. Du skal lige holde alle mine ting. Og hvis du ikke kan klare den ud i 5 minutter, så må jeg skubbe dig i vandet. Nej. Jo. Ud af hænge, Bias. Ja, ja. Der i 5 minutter, Bias. Her i 5 minutter. Ja. Kan du komme op, Bias? Jeg ved det ikke. Det er Bias. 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 Hoppe. Mens vi er ude, jeg tænker lige. Skal jeg hjælpe Bias, eller skal jeg stå og irritere ham? I vælger. Nej. Skal jeg hjælpe Bias? Er det okay, Bias? Nej. Skal jeg lige have de gode billeder? Ja. Det er det, vi tager lige de gode billeder der. Det er lige, ja. Han hænger der og har det sjovt. Det er ikke så lækkert med alle de mokler. Nej, det er det. Det er fordi, han skal hænge derude i 5 minutter, det er en challenge. Det kan man godt. Hallo, har du det neden? Ja, jeg kan ikke lide dig. Ja. Eller dine fans. Hvorfor skal jeg udsættes for sådan noget? 74% siger nej til, at jeg skal hjælpe. Hvad? Gå væk. Og pis, kamera, men. Det er så klart. Bro, så kan du? Oh. Bro, pis. Det var. Hvad siger du? Jeg er fyldt med mågeklatter. Fed en jo. Den der gjorde så ondt. Og yes, prøv at vi kom ind i varmen, og det var... det gjorde faktisk lidt ondt. Er du okay? Jeg er okay, selvom jeg blev udsat for... Jeg er også blevet udsat for mange ting. Og prøv, jeg synes faktisk, det har været lidt grineren. Vi har fundet ud af, at I har været okay søde mod os. Eller like, hvis vi skal lave en til sådan en video her. I kan tjekke mig og Bias på Instagram. Bias, han vil gerne følge jer. Jeg vil gerne følge jer. Bias udnytter mig for følgere. Mange tak, giv det like. Og prøv lige, jeg overvejer også at klippe min skæg af. Hvis det skal af, så skriv lige ned i kommentaren. Hvad bliver det af? Godt, vi ses. Husk at like. Vi ses. Woohoo! Hey. Hvorfor er det egentlig, du ikke kan få skæg? Hold nu kæft.